Hos Nek Dekor har vi mere end 16 års erfaring i byggebranchen. Vi udfører alt lige fra totalentrepriser til enkelte opgaver. Hos os er nemlig intet hverken for stort eller for småt. Vi har specialiseret os inden for nybyg, tilbyg og ombygning. Men vi udfører også alt inden for tømrer, snedker, murarbejde og malerarbejde. Vi leverer altid kvalitetsarbejde til konkurrencedygtige priser og sørger samtidig for at overholde alle aftaler og leveringstider. Ønsker du at vide mere om vores virksomhed, eller kunne du tænke dig et uforpligtende tilbud, så ring på telefonnummer 40 50 96 85 eller send os en mail på adressen bs2712@live.dk.